Vores rengøringsassistenter, de er noget af det vigtigste erhverv, vi har, fordi at, der er ingen, der kan gøre noget som helst, hvis ikke der har været en rengøringsassistent. Der er ingen, der kan komme på en arbejdsplads med trivsel, hvis ikke at der bliver gjort rent. Så derfor skal vi selvfølgelig fejre dem, ja. Rengøringsassistenternes dag skal igen i år fejres mandag den 1. december over hele landet. Og det du opfordrer til, det er, at rengøringsenheder i kommuner og rengøringsselskaber, de er med til at markere dagen. Hvordan kan de gøre det? Altså, det kan de gøre på mange måder. Det er ikke engang noget, der behøver at koste penge. Så jeg er helt sikker på, at hvis en rengøringsassistent hun møder ind om morgenen, og der ligger en seddel på hendes skrivebord eller på hendes vogn om, at tak fordi du er her, vi er glade for, at der er rent, når vi kommer, så vil hun blive glad den dag. Og ud over det, så kan man jo købe en kage. Man kan give en is, eller byde på rundstykker, købe en blomst. Der skal ikke meget til. Og Dansk Rengøringsforening, de har også nogle muligheder inde på vores hjemmeside, hvor man kan købe en vandflaske, eller nogle flag og nogle andre ting, så man kan markere dagen. Ja. Og det er jo ikke bare en dag, vi fejrer i Danmark. Du har jo været initiativtager til, at det er en dag, vi fejrer i fællesskab i de nordiske lande. Er det ikke rigtigt? Jo. Vi kan sige, at Danmark, der er vi kommet en lille smule bagud, hvad det angår, fordi de nordiske lande, Finland, Sverige og Norge, har fejret det igennem nogle år. Og vi er så blevet enige via det fællesskab, vi har med de nordiske lande, at vi skal gøre det til en fælles ting. Så Danmark kom med her for nogle år siden. Det har vist sig at være en stor succes, fordi rigtig mange har taget det til sig og fejret rengøringsassistenterne første mandag i december. Så helt kort, hvis nu man er leder af en rengøringsvirksomhed eller serviceleder i en kommune eller andre steder, hvad er det så, du opfordrer til, at man gør den første mandag i december? Jeg opfordrer til, at man gør et eller andet ud over det normale, man gør en mandag morgen i december. At man køber rundstykker til dem, man gør et eller andet specielt for dem, så de mærker, at det her det er en dag, som er specielt for dem.